Tak fordi I er mødt så talstærkt frem. Det her, det er en vældig stor aften for mig også. Det er næsten 10 år siden, jeg har fået lov at være på scenen med Benny Holst sidst. Så det er stort. Forløbet vil være på den måde, at der vil være to halvleje af hver cirka 3 kvarter. Det virker som en vanskelig opgave at skulle begrænse sig til det format, men det skal vi ikke desto mindre bestræbe os på. Jeg har i virkeligheden mest lyst til slet ikke at sige noget og bare sætte mig ned til jer og høre Benny spille, men jeg har lovet, at der også skal være et interviewelement her, som jeg så har fornøjelsen af at stå for. Så altså 2 gange 45 minutter og en pause, hvor Benny og jeg vil være at finde nede bagved, hvor vi har taget bøger og CD'er med. Vi lavede den her bog, Bennys autoriserede biografi, Rejsende i musik, der udkom i 2015. Mange vil i særdeleshed huske Benny Holst og forbinde Benny Holsts navn med 1970'ernes og 80'ernes venstrefløj. Ikke så underligt, i og med at Benny jo spillede en endeløs række af jobs sammen med Arne Wyvler til diverse politiske arrangementer fra start 70'erne og frem til midten af 90'erne. Jeg kan huske, at jeg selv oplevede godt nok i sanseløs beruset tilstand, men ikke desto mindre en koncert med Benny og Arne til et 1. maj arrangement i Aarhus. Men i virkeligheden er det også i en vis forstand misvisende og lidt ironisk, at det er det kapitel af Bennys karriere, han måske er blevet bedst kendt for. For Benny er jo om nogen et meget udogmatisk menneske og en meget udogmatisk sangskriver med væsentligt mere humor, end der gjorde sig gældende på den sådan betonmarxistiske venstrefløj i den periode. Og man kan sige, at Benny er i langt højere grad end at være revolutionær, af Benny jo en traditionsbærer, en af de første sange, jeg selv for alvor hæftede mig ved fra Bennys bagkatalog. Det er den med refrænget, der lyder, at din rygmarv visner, hvis du ikke danser med din bedstemor. Altså med andre ord, det er vigtigt at holde fast i sine rødder og i traditionen, ellers så er man ildestet. Skal vi ikke sige velkommen til Benny Holst? Eller måske er han smuttet. Jeg har skrevet nogle notater til mig selv til aften, og de er praktisk talt ulæselige, fordi jeg synes, der er så meget, jeg gerne vil nå. Så vi skal i stedet for gøre sådan, som Benny sagde herinde, eller da vi mødtes her lidt tidligere, sagde vi skyder fra hoften og sigter efter hjertet. Så det er det, vi satser på, når han altså kommer. Fantastisk. Benny Holst, mine damer og herrer. Jeg har allerede holdt et længere monolog. Godt du kom. Godt forestille mig. Som sagt, så skrev vi den her bog sammen for 10 år. Det kunne jo være, Esben, at jeg lige... for det første kan man jo godt mærke, at man ikke er 83 mere. Så jeg ved ikke, om man kan se det, men vi kan da i hvert fald... Jeg vil da godt... inden vi går i gang, lige foretage en lille stuegang inden. Altså, knæene, det er mine egne. Hofterne er mine egne. Hænderne er mine egne. Og håret, det kan jeg huske en gang, første gang Esben mødte mig, der skulle jeg have sagt, håret har jeg lånt af Richard Ravnedal. Hænger det ikke sådan sammen? Jo, den her toupé, den har jeg lånt af Richard Ravnedal. Ja. Jamen, så kan du godt gå i gang, Esben. Tak. Du har hils på min målgruppe. Ja. Det er også min målgruppe, tro det eller lad være.
Jo, jeg har jo genlæst bogen her, som vi lavede i forbindelse med det længe siden, jeg har haft den fremme, og jeg må med glæde konstatere, at jeg synes, det er en fremragende bog. Den kan vi sagtens være stolte af. Jeg kan huske, da den udkom, så var der faktisk et par anmeldere, blandt andet en mavesur en af slagsen på Dagbladet Politikken, der opholdt sig ved, at der var alt for mange detaljer i den her bog. Og jeg tænkte dengang, og tænkte det samme nu igen, da jeg læste den, det er noget pjat, fordi det er jo sådan, et liv er for helvede. En flimrende strøm af en hel masse detaljer. Et liv er jo ikke sådan en skarpt vinklet historie, som journalister ellers elsker. Men du er jo også dokumentarist, ikke? Jo. Så det er jo ikke et pornohæfte, vi har lavet. Nej, præcis. Præcis. Hvis man så alligevel skal sige, at der er en eller anden form for overordnet historie i dit liv, så er det måske den, der ligger i titlen på bogen her, som også er titlen på dit store soloalbum, der fylder 50 i år, nemlig Rejsende i musik. Og det er jo det, du har været gennem adskillige årtier efterhånden. Så lad mig starte med at spørge, hvorfor det? Hvordan kom du ind på det spor? Hvorfor drak du dig ikke ihjel, eller blev håndværker, eller et eller andet, hvad man ellers måske kunne have forestillet sig? Jamen altså, vi kan godt springe lidt i det du siger der. Jeg er jo i virkeligheden uddannet inden for det grafiske fag, men det drak sgu for meget. Så jeg tænkte, må nok hellere blive musiker, tænkte jeg. Men for at gå tilbage til, hvordan det kan være, at jeg så blev det. Det hænger jo sammen med, min mor og far, de havde sådan en lille prøvetid på 1 eller 2 år, og det gik ikke. Så hentede min mormor mig hjem til hende og hendes familie, mine mostre og onkler. Og der var lige plads til mig. Der var 2 små værelser, køkken og toilet. Og der var min mormor og morfar, Eli og Else og søsters venner. 6 børn. Hold da op. Gud fri mig, vi kunne høre så mange. Ja, det var vi. Og de blev så sendt i skole og på arbejde og sådan noget. Og så sad jeg der som 3-årig. Hjemme hos min mormor. Hun var hjemmesyrske. Hun syede badekåber. Og så sang hun altid for mig. Og det er det, jeg mener, der er årsagen til, at jeg er blevet sanger og musiker og sangskriver. Hendes sange, det var sørgelige sange om ulykkelig kærlighed og så var der også nogle pjankede nogen, og så var der, ja, jeg kan jo prøve, og, altså, det er jo ikke sange, jeg synger normalt, men de har simpelthen brændt sig ind i min hjernebark, så jeg kan vel nok huske, skal vi se, at for eksempel, den sømand, han tog så ømt i favnen, sin pige, før han drog ud af havnen. Han sagde, når jeg her er der står, så der er glad med dig, jeg til kirkegård. Så drog vi ud med den skonnert Sally, et prægtigt fartøj med ræb og tally. Den 17. i december stod, det regnede svært, men gik plat imod. Vi kastede ankerne ud i vågen, og regnen styrtede ned fra oven. Den stolte sejler der fik sit knæk, i et hus sprang sejlet og skuden læg. Vi kæmpede længe frem og tilbage, vi kæmpede 41 dage. Kun vand vi havde, vi manglede brød, der så vi stakler den visse død. Vort brød slap op, stormen den blev værre, og hungersnøden brød frem som herre. Der ramte ulykken pigens ven, i vanvid smerter han sejner hen. Og mod kaptajnen sin kniv han drager, med trusler han sine åud sager. Før mig i land, jeg vil til min brud, hvis ej der skal du af verden ud. En kamp opstår, et skud der knaller, og om på dækket i blod han falder. Han straks ud under alt som et lyn, vi andre rasede ved dette syn. For pigen der hunger,
vi livet skærer. I turer det til kabysen bærer. Vi holder måltid for glemmer at vi har fortæret en kammerat. Og resten saltede vi ned til spise, hvis redningen sig ej skulle vise. Mit et fjerne et skib kom frem, og mod vores skude det styrede hen. Ja, så blev vi frelste, men ak for sile, fortvivlet græd vi nu efter mene, og som forbryder i den mørke nat, vi alle blev ud i nørken sat. Derhjemme går nu den unge pige, hun vil slet ikke fra stranden vige. Hun vil stå brudagt den unge mø, ved ej at brudgommen måtte dø. Men nu jeg ender, vil min klage, jeg tårer holde ej kan tilbage. Vil I vide, hvem der lærte mig den, så er det min mormor, Julie Petersen. Ja. Sådan nogle sange sang hun. Hun sang også en om en svinedreng. Og det er en gammel middelalderballade. Og det er sådan en, som H.C. Andersen har hørt og skrevet sin version af. Skal jeg se, om jeg kan huske det? Åh ja, Peter Svine, der dreng, Peter Svine, dreng, sad på sit kammer og græd. Lum, tralo, tralalalalalo, og kunne jeg da bare den lille Christine få, til Dalia, til Dalia, til Dalia. Christine, hun stod bag en dør og lå, lum, tralo, tralalalalalo. Det kan sgu gerne være, at vi får hinanden vi to, til Dalia, til Dalia, til Dalia. Åh, kæreste Peter, luk døren op for mig, lum, tralo, tralalalalalo. Jeg ville sgu så gerne i kammeret ind til dig, til Dalia, til Dalia, til Dalia. Min skjorte, den er sgu så sort som en jord. Lum, tralo, tralalalalalo. Den har jo ej været vasket al siden i fjor. Til Dalia, til Dalia, til Dalia. Jeg bryder mig hverken om skidt eller møg. Lum, tralo, tralalalalalo. Nu hopper jeg sgu lige ned i sengen til dig. Til Dalia, til Dalia, til Dalia. Morgenen kom, og dagen den faldt på. Lum, tralo, tralalalalalo. Der måtte Peter Svinedreng for kongen stå. Til Dalia, til Dalia, til Dalia. Og kongen lå kalde Christine hen til sig. Lum, tralo, tralalalalalo. Er det dog sandt, hvad svinedrengen siger om dig? Til Dalia, til Dalia, til Dalia. Ja, gud, er det sandt, at jeg hos ham lå. Lum, tralo, tralalalalalo. Men ingen skal få vide, hvad jeg hos ham så. Til Dalia, til Dalia, til Dalia. Ja, gud, er det sandt, at jeg til ham gik. Lum, tralo, tralalalalalo. Men ingen får at vide, hvad jeg hos ham fik. Til Dalia, til Dalia, til Dalia. Jeg havde jo ventet mig en ridder så bold. Lum, tralo, tralalalalalo. Nu kan der rejse med Peter Langfan i vold. Til Dalia, til Dalia, til Dalia. Jeg havde jo ventet mig en ridder så fin. Lum, tralo, tralalalalalo. Nu kører der op med Peter ud og vogte svin. Til Dalia, til Dalia, til Dalia. Så trækker han af sine handsker så små. Lum, tralo, tralalalalalo. Og tvindede guldringe på fingeren man så. Til Dalia, til Dalia, til Dalia.
Så trækker han af sig sin skjorte så sort. Lum, tralo, tralalalalalo. Og inden under skinnet, det fløj alt blot. Til Dalia, til Dalia, til Dalia. Jeg er slet ingen svinedreng, om end det synes så. Lum, tralo, tralalalalalo. Jeg er den ældste kongesøn af Englands borg. Til Dalia, til Dalia, til Dalia. Er du den næste kongesøn af Englands borg? Lum, tralo, tralalalalalo. Så må du sgu også min lille Christine få. Til Dalia, til Dalia, til Dalia. Værsgo. Ja. Så nogen sang hun for mig, og det er når nu jeg synger jo ikke de her sange normalt, men når nu jeg synger den, så kommer jeg til at tænke på, der fulgte nogle lyde med. Vi sad jo der, alle var på arbejde i skole og sådan noget, så sad jeg, hun var syet, og jeg sad på divanen ved siden af symaskinen. Og så var der nogle lyde, som jeg kommer i tanke om nu. Og jeg sidder og tænker på, det er næsten ligesom, når man hører de der arbejdersange, som, altså chain gang songs i Amerika, hvor, når de hammer de der pigge ned i jernbanemaskinerne og sådan noget. Så er det, hey, oh, chakalaka, chakalaka. Så slår de alle sammen, ikke? Der var de der lyde fra min mormor. Det var fra hendes symaskine selvfølgelig. Når hun sagde, Peter Svinedreng sad på sit kammer og græd. Lum, tralo, tralalalalo. Er det ikke skægt? Det er sgu da mærkeligt. Ja. Ja, jeg kunne egentlig også måske finde på at synge sig. Som sagt, 2x45 minutter, det er en fuldstændig urealistisk ramme for det her. Hvad sagde du? Jeg kunne ikke høre det. Jeg sagde, at vi har brug for meget længere tid. Nå, gud ja. Jeg skal lige stemme det her hegn her. Det gik jo faktisk sådan, hvis jeg må træde lidt vand, mens du stemmer. Det gik jo faktisk sådan, at Julie kom ind med at komme med Benny ud og spille i, op gennem 70'erne. For da det kom Torgild Knudsen fra Dansk Folkemindesamling for øre, at Benny havde en bedstemor, der kunne den her folkelige sangskat, altså sang, der i mange tilfælde slet ikke fandtes i nedskrevet form, så blev han af fyr og flamme. Men ja. Ja, så havde vi havde ja, så tog vi hende. Ja, der spillede jeg med Arne Wjøller dengang. Og så tog vi min mormor med ud og spille. Og det synes hun var en god idé. Og jeg kan huske, vi skulle spille ude på Gladsaxe Børnehaveseminarium. Jeg tror, det var Albertslund Børnehaveseminarium. Og der blev stillet en scene op, og vi satte mikrofoner op, og jeg tænkte, nu må jeg skulle hjælpe hende, altså, fordi... Det har hun ikke prøvet før, det her. Så jeg sagde, nu skal du høre her. Det her, det er en mikrofon. Det kan man synge ind i. Og så skal du bare blive siddende stille, og ikke vende sådan noget med hovedet. Og så, bare sidde stille, og så syng din sang. Så skal det nok gå. Men synes du ikke, at måske skulle Arne og jeg lige varme lidt op først? Nej, nej. Nej, det synes hun bestemt ikke. Hun ville da gerne i gang. Og så sætter hun sig ned, så siger hun, ja, yeah. Jeg har jo haft Benny lige fra han var helt lille, og jeg har taget en hel masse billeder med, og så tog hun en taske, og så sagde hun, I kan bare lade dem gå rundt. Så sad folk og kiggede på billeder, så sagde hun der og kiggede, ja. Og så begyndte hun at synge, og så tænkte jeg, hende der, hun har sgu da været professionel i mange år, det er helt sikkert. Jeg kan huske en episode, hvor hun så kom hjem, og så var hun en dag nede i ismejeriet, og jeg ved ikke, hvordan det er kommet i gang, om det har stået et eller andet sted, og hun skulle synge sammen med mig.
Fordi så siger ismejerimanden, nå, fru Petersen, de har nok været ude at synge med barnebarnet, hva'? Ja, jeg har været ude at synge med Benny. Nå ja, det giver vel også et par håndører. Håndører? Jeg synger sgu kun for ærenhaler. Det var den der 1000-kronerseddel med æren. For vi delte jo lige over Arne og mig og min mor, og vi fik lige meget. Ja, nå, men... da hun blev 75 år, så tænkte jeg, jeg skriver en lille fødselsdagssang til hende. Og det var bare meningen, at den skulle være sunget, og så hen over skulderen med den, så var den glemt. Men så var der sgu nogen, der hørte den. Og så blev jeg spurgt, om jeg ville komme og synge sangen for et panel på et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvor det var henne, et kloster eller et eller andet. Og det var så, der var nogle højskolelærere og lærerinder, og nogle, der var også nogle kirkelige og et eller andet. Så skulle jeg stå der og synge min fødselsdagssang for min mormor, fordi så kunne den eventuelt komme med i højskolesangbogen. Og det var en gang i 1979, tror jeg. Sangen blev lavet i 76, så det har været i 1979. Og der har den været siden. Og den lyder sådan her. Fast som en klippe og bred som en strand, vild som en brænding i kog, fri som fuglens flugt over land, sådan er Julies sprog. Fri som fuglens flugt over land, sådan er Julies sprog. En gang fløj det frejdigt fra mund til mund, en hver kunne benytte det frit. Det gældede fra søer i Grønne Lund, fortalte om godt og skidt. Det gældede fra søer i Grønne Lund, fortalte om godt og skidt. Hvis du var sorgfuld og modløs og træt, så var en sang ej for god. Måske blev dit sind aldrig lyst eller let, men sproget var det, du forstod. Måske blev dit sind aldrig lyst eller let, men sproget var det, du forstod. Det sprog stjal man fra os og gav som snak. Linjen var slør, men klar. For det letteste at holde et folk i skak, som slettingen sange har. Ja, det letteste at holde et folk i skak, som slettingen sange. Det sprog Julie ejer, som kunne være vores, og vi med til at brække i to. Vi er fremmede for hinanden, og det er vores kors. Vi raver i blinde nu. Vi er fremmede for hinanden, og det er vores kors. Vi raver i blinde nu. Men midt i alt mørket, der brænder et lys, en ild, der aldrig dør hen. Det sprog, vi har talt, trænger til at fornyes. Vi må lære det gamle igen. Det sprog, vi har talt, trænger til at fornyes. Vi må lære det gamle igen.
Skal du ikke bare spille noget mere? Jo. Jeg tænkte på, du snakkede om det der rejsende i musik. Som 19-årig, tror jeg var, der spillede jeg klarinet, spillede sådan noget traditionel jazzmusik, og skulle spille op i Farum. Og lige overfor på Williams Hotel, der boede der en mand, han var to år ældre end mig. Han spillede trompet. Det havde jeg set i et se og hør eller et billedblad, fordi når jeg sad og arbejdede som grafiker, så var der sådan nogle billeder, hvor jeg kunne se, hvor der var sket noget. Der skete noget for eksempel i Fiskebæk Hotel, ja. Der spillede et lille jazzband. Og denne mand der, han boede lige over for Williams Hotel, så da mens vi stod og spillede, så stod han sådan lige i døråbningen. Og så tænkte jeg, det er ham, jeg har set i bladet der. Gud, han spiller sgu da trompet, det er rigtigt, ja. Så da vi havde spillet og var færdige, så kom han hen til mig. Så sagde han, jeg hedder Paul Dissing, og jeg spiller trompet. Så tænkte jeg, jeg kunne lige så godt fortælle, at jeg spiller klarinet, men det havde han jo lige stået og set på, så det havde været lidt dumt, ikke? Så sagde jeg, nå ja, jeg spiller jo også lidt guitar, sagde jeg så. Nej, det gør jeg også. Og så tog vi hjem til en, der hed Kurt Fonlev, og sad der hele natten og spillede Paul og mig og Kurt Fonlev. Jeg ved ikke, hvornår fanden, om jeg kom op om morgenen og på arbejde. Jeg ved det ikke, men sådan var det. Så flyttede han til... Så begyndte han at gå på kunsthåndværkerskolen og flyttede til København. Og så aftalte vi så at mødes hver tirsdag og spille. Og jeg var begyndt at interessere mig for amerikansk folkemusik. Og han interesserede sig meget for bluesmusik. Så det blev sådan en blanding. Og det der amerikanske folkemusik, det kunne man gå ud og hente og låne på den amerikanske ambassade dengang. Man kunne gå lige ind ad døren og gå over og så ind til højre. Der var en hylde, et helt væg med folkemusik og en anden væg med klassisk musik osv. osv. Og så kunne man låne det der, med de der plader med hjem. Og der var især nogle plader, som en samler, der hed Harry Smith, havde samlet 78 plader, og så havde han været på røven og skulle sælge dem ind i New York, og så ham, han ville sælge dem til, han stod for det der Sing Out, sådan et folkemusikblad, og han sagde, ved du hvad, jeg vil ikke købe dem, de skal udgives. Og det blev så til den der American Folk Anthology Harry Smith. Og det kunne jeg så låne med hjem. Og jeg kan huske, Paul var gået ud af 7. klasse, jeg var gået ud af 7. klasse, så det der engelske, det var ikke noget, der plagede os, for vi kunne ikke ret meget af det. Men jeg lyttede, så meget jeg kunne, lyttede jeg af og spillede og sang det for Paul. Og så sagde jeg, men du kan lige lytte den der af selv, det var et nummer, der hed The Fatal Flower Garden. Og det handler om en lille dreng og hans klassekammerater i pausen i skole, frikvarteret, der er de ude at spille bold, og så ruer bolden ind i en have, og der bor a gypsy lady, all dressed in yellow and green. Og hun kommer så ud og siger, kom ind her og hent din bold, kom ind her og hent din bold. Og han siger selvfølgelig nej, det vil han ikke, uden sine kammerater, men så sagde jeg til Paul, nå, har du lyttet, hvad synger de så? Og Paul han sagde så, jo, de synger. She first showed him an apple scene. What? Sagde jeg, der hedder sgu da ikke apple scene, mand, det hedder da orange, mand, det ved du da godt. Og så måtte jeg hen og lytte, og jeg lyttede, og jeg lyttede, og jeg lyttede. Jeg tænkte, han har sgu nok, nej, han kan fandme ikke have ret, det kan han ikke. Og så fandt jeg ud af, at hun havde vist ham en apple seed, en æblekerne, ikke? Og en tynd guldring og noget andet. Og så lokker hun ham ind, og så ender det med, at han bliver slået. Hun slår ham ihjel. Det er en uhyggelig sang. Men sådan var det, da vi startede, Paul og mig.
så åbnede der en folkemusikklub i København i 65. Og der begyndte vi så også at komme. Og en dag så begyndte Poul at synge de der danske sange, han havde lært af sin mor. Og så var han verdensberømt i Danmark. Og han tog rundt og spillede, og så skulle han lave en børneplade. Så sagde han, hvad er børnesang, Benny? Hvad? Eller han sagde ikke Benny, han sagde Barney. Så sagde han, jeg har en, du skal synge, det er en. Den har jeg lært af mine kammerats forældre. Det er noget med en hundevalp. Og der havde jeg i mellemtiden mødt en amerikaner i folkemusikklubben der, som havde lært mig noget, så det der fingerpenge. Altså, hallo, ikke? Så sagde jeg, og så kan jeg jo spille noget af det der. Ja, det sagde Poul. Kan du så ikke spille noget af det der på pladen? Selvfølgelig, sagde jeg så. Så jeg var med på den plade, men aldeles ikke musiker, ikke professionel eller noget som helst. Og det gjorde han så alene i nogle år, indtil 68. Så siger han, kunne du ikke tænke dig at rejse rundt med mig, fordi jeg gider sgu ikke rejse rundt alene. Og så var det som, for at citere mig selv, uddannet inden for de grafiske fag, men de drak for meget. Lad mig blive musiker. Og så tog vi rundt, og det var der i 68, jeg ved ikke, det var altså meget specielt, når vi kom, og når vi havde spillet et eller andet sted om natten, så jo, for eksempel over Jylland, eller, så skulle vi jo have et sted at sove, og så blev, det var sådan nogle små pensionater, eller små hoteller, og sådan. Så når man kom ned om morgenen, så kunne der sådan sidde sådan et par trætte herrer ved hver sit bord, så lå der en blød hat ved siden af dem, og så lå der en lille mappe med ting i. Og så hvis man faldt i snak med dem, så sagde jeg, hvad laver du? Jeg er repræsentant. Repræsentant? Ja, jeg er rejsende i herresokker og slips. Nå for søren, ja. Og er du også repræsentant? Ja, jeg er rejsende i damelingeri. Ja. Og så er en nat, jeg kørte hjem sammen med Poul, så sagde Poul, Barney, hvad fanden er det egentlig, vi har rodet os ud i lige her? Så sagde jeg, vi er rejsende i musik. Og så lavede jeg en sang om Poul og mig. Med resten af en brændert i kroppen, missende mod den nye dags lys, langt fra helt på toppen, billedrøret bør fornyes. Med masser af venner fra i aftes, spørger ham ikke hvem, den rejsende i musik har pakket ned, kan ikke huske dem. Over hans seng på hotellet bliver billedet hver dag skiftet ud. Dagen i går er forældet, en kasseret og gammel klud. Tilbage er den evige lugt fra hotellets luftslidte gange. Den har fulgt ham lige så tit, som han har sunget sine sanger. Blikket flakker, og smilet er stift. Og folk siger, jamen det er jo lidt for meget natteræs. Men jeg som kender ham, jeg ved hvor tit han må smile med sit genkendte fjes.
Hver aften er han den glade gøjler, men om dagen jeg er så en kejtet og sky. Du får kun et lille glimt af ham, for han forsvinder mod næste by. Så ser du ham tilfældigt på gaden. Han står og misser mod den nye dags lys. Nu er han helt tom bag facaden, og nu bør alting vist nok forlys. Med masser af venner fra i aften spørger han ikke hvem. Den rejsende i musik følger sit spor, har vendt snuden hjem. Titelnummeret fra Rejsen i musik fra 1974. Du laver både, ja, som du siger, børnesinglerne her med Poul i 66 eller sådan noget, Sov min lille hundemand, og der står en lille hest og sparker. Og så laver I jo også, det er jo virkelig din første plade, de her singleplader med Poul, du laver Du lille svale og Tak for gode som fåne år. Og det er jo, jeg tror, det er vigtigt at også huske det her med, at den her hybrid mellem folkelig dansk sangskat og amerikansk folk blues, som I laver på det tidspunkt, er jo fuldstændig uhørt. Altså, det er jo dybt originalt på det tidspunkt. Og der var jo mange, der var rasende på Poul Dissing. Altså, der var også øretæver i luften, ikke, når vi var ude på Tivoli-pladserne. Ja, for satan. Ja, vi spillede op i Lykken om vinteren. Hvad skal man spille i Lykken for om vinteren? Men det gjorde vi. Og der var ikke ret mange publikummer, men jeg så godt, der stod nogen hen ved baren. Og de stod sådan her. Og så tænkte jeg, det ser ikke særlig lovende ud, det der. Men Poul sagde, vi skal lige ud og sidde og have en bajer ude i krogstuen, når vi er færdige her. Og det gjorde vi så. Og det må have været et fint eller et stort sted på en eller anden måde, fordi der kom en mand hen til os. Han havde sådan en kasket på, hvor der står kontrol, så han havde været et eller andet. Så sagde han, nej, hvad med? Så sagde Poul, hvad siger han, Barney? Han siger, nøglerne, giv mig nøglerne til bilen. Nå ja. Og så fik jeg nøglerne, og jeg gav så kontrolløren nøglerne, og han forsvandt. Og så gik jeg et lille stykke tid, så sagde han, kom han faren ind og sagde, så er den startet, så kan I godt skrubbe af. Så for vi ud i bilen, og så kørte vi. Og så kunne vi se op i den lille tosporede vej der. Der stod et hold og ventede. Og så sagde jeg til Poul, ved du hvad? Nu lukker du øjnene, og så strækker du benet på speederen, og så kører du bare. Og det gjorde vi så, og så sprang de jo til siden. Ikke? Ellers havde vi, i hvert fald Poul, fået røvfuld. Ja, Lykken. Bare lige for at få det skåret ud i pap, hvad var det, folk var så vrede over? Fordi Poul sang jo ikke sine sange på den måde, han gjorde for at gøre grin med de her sange. Altså, der var... Danmark var delt i to. Der var den ene halvdel havde Poul, fordi hans artikulation og hans måde at gøre det på og være på i det hele taget, den kunne de slet ikke holde ud. Og den anden part, at Danmark elskede ham. Så sådan var det. Ja. Det er jo så i relativ... Det føles enormt forfladigende, at jeg sådan skal sidde og køre kronologi, altså når du bare har alle de her anekdoter, ikke? Men altså, hvis jeg så alligevel skal forsøge at lave en form for struktur, så kan man sige, så var det jo relativt kort tid, I kørte det her professionelle parløb. Det var jo i 68-69. To år. Ja.
Du når lige at være lidt med på den plade, der er populært blev kendt som Nøgne Øjne, men som egentlig bare hedder Dissing. Og også på de her singler, hvor Beefeaters så kommer ind over som backingband, altså Den Grimmeste Mand i Byen og nogle af de her. Og man må sige, den periode udover det, det er der, du bliver professionel musiker, så er det jo også der, at kimen til de næste spor i din karriere bliver lagt, fordi du møder dels Peter Thorup fra Beefeaters i studiet i forbindelse med de her indspilninger, som bliver en vigtig figur på dine soloplader i 70'erne. Mm. Men inden det kommer så vidt, at du solodebuterer med sanger Benny Holst i 72, efterfulgt af Rejsen i Musik, så bliver du involveret i det, der hed Agitpop. Og det var jo også, det var en interessant, jeg synes, som jeg også sagde helt i starten, mens du var derude et eller andet sted, så er det jo på en eller anden måde lidt ironisk, det her med, at dit navn på mange måder knyttes til den her, den her marxistiske bølge i start 70'erne, fordi at dit værk handler om alt muligt andet, og dine stærkeste plader i virkeligheden er mere personlige, end de politiske. Og man kan jo ikke lade være med at tænke, at du også har passet rigtig godt ind i den fortælling dengang, fordi du i modsætning til mange af de mennesker, der talte allerhøjst på venstrefløjen i første halvdel af 70'erne, rent faktisk har en autentisk arbejderbaggrund, så det har på en eller anden måde passet rigtig godt ind. Men du møder Jesper Jensen hos Pauls svigerfamilie, ikke? Ja, der kommer Paul ind igen. Altså, Paul og jeg, vi spillede jo til, altså, vi spillede meget på Kunsthåndværkerskolen, og vi spillede lige så snart, der var en lille fest, så spillede vi, og folk sagde, nå, vi skal have de blå drenge med, det var Paul og mig, de skal med. Så vi var sådan, vi var sådan lidt kendt. Og det var faktisk, der lærte jeg Jesper at kende, og det var gennem Politisk Revy, fordi min daværende kæreste var ansat på Politisk Revy. Og Pauls forældre havde et sommerhus i Grønlands Huse, og der holdt de der Politisk Revy-folk, de holdt møder deroppe. Og jeg var med som gæst, og Paul var der selvfølgelig som en del af familien der. Og så sad Paul og mig og underholdt dem, mens de drak sig glade. Og så havde de nogle øvelser dagen efter, kan jeg huske. Det tror jeg var sådan et led i revolutionen, tror jeg. For de forberedte sig på revolutionen. De skød med imaginære rifler mod imaginære ophængt fjende. Hvis I kan forestille jer, hvordan. Det har set meget mærkeligt ud, for mig i hvert fald. Men så har Paul og jeg så siddet og sunget de der sange. Og Jesper Jensen, han var i gang med at lave en plade, eller skrive nogle sange. Han skrev hele tiden sange, men han ville så lave en plade. Og så spurgte han mig, dig vil jeg gerne have til at synge på min plade. Synge sangene, og du skal også lave musikken til det. Og det blev så til den plade, der hed Den 1. maj. Jeg står op om morgenen og går hen på mit job. Jeg laver noget, og jeg får min løn. Det jeg laver mere, end det jeg får. Hvordan skulle nogle mennesker ellers blive rig uden at lave noget? Ja, lige præcis. Ja. Ja, så startede Jesper Jensen så sammen med en Per Schulz fra ungdomsafdelingen der på radioen, og en skuespillerinde, der hed Bodil et eller andet, og vi var en 5-6 stykker. To kvinder og fire mænd. Arne Wyrler var med os. Han blev bedt om at være med, og det er der, jeg lærer ham at kende. Han havde skrevet en artikel. Han var holdt op i Burning Red Ivanhoe. Jeg ved ikke hvorfor, løj han. Men han var i hvert fald ikke med i Burning Red Ivanhoe mere. Og han havde skrevet en artikel, som fangede Jespers blik. Og den overskriften var,
skære pikken af din beatmusiker. Den første tanke, jeg fik, var, at det var godt, man ikke blev beatmusiker i hvert fald. Så blev han, Anna og jeg, vi blev sat sammen, og vi ville være med i det der agilpop, og så skulle vi så skrive melodierne til de sange, som Jesper og Per Schultz lavede. Og sådan var det. Og der kom jo en hel stribe af de her agitpop-udgivelser, ja. Også parallelt med, at du så begynder at lave dine soloplader. Ja. Den første majpladen, der udkom på 1. maj 71, stadig en fantastisk plade, den blev genudgivet for et par år siden faktisk. Blandt andet kan I huske titelnummeret, den 1. maj, Forårsgrønt er historiens jul, ja. Den nye morgen er sort og gul, broderskab springer af jammer og nød. Sætter en hvid syren. Ja. Vivi Jo fra Hans Vindings Furekåben synger jo også på den plade. Ja, jeg kan huske, jeg snakkede med hende i forbindelse med, vi lavede bogen her. Vi er faktisk allerede derhen i tidsplanen, hvor vi bør indlægge en lille pause, men skal vi ikke have en sang til, inden det kommer så vidt? Jeg havde tænkt mig, når jeg skulle møde Esben og foreslå ham, at hvis man skulle kalde det her noget, så skulle det hedde poesi og påhit. Og den sidste, den vil jeg gerne prøve at illustrere med den her sang. Fordi jeg føler, altså på trods af min alder, så føler jeg jo lidt med, ikke? Når de unge mennesker, de slår sig løs i X-faktor og hvad det nu hedder. Og jeg har lagt mærke til, at de er fandme ikke ret gamle. Og de kommer ind, og de synger den der sang, og så er der en, der vinder. Og så 3 uger efter, så er han fandme millionær. Det er rigtigt, det har jeg læst. Så pludselig de vælter ind med. Ja, så tænker jeg, jeg havde jo godt nok hørt en gang, men hvis man ikke var millionær, når man var blevet 40, så kunne man godt glemme det. Så tænker jeg, og jeg har også passeret de 80. Men den halve million kan jeg nok heller ikke regne med. Men et par 100.000 ville jo heller ikke være tosset, vel? Så jeg skrev sådan en sang der, og jeg tænkte, den vil jeg se, om jeg kan slå igennem med på X-Factor. Og nu er det jo sådan, jeg skriver på dansk. Men jeg tænkte, hvis nu den slår igennem, for fanden, og den bliver international, så må jeg jo også heller nok skrive lidt engelsk ind i den. Ikke? Ja. Hvordan skal jeg introducere den? Nej, jeg synes, at det skulle bare. Jeg sidder tavs og klor. Næh, jeg vil nemlig sige, at den er baseret på de der sange, som jeg hørte meget, da jeg var barn, på dansk. Det er de der, Gud ved hvem, der kysser dig nu. Og så videre, så er de der sange der, ikke? Min mormor sang også en, hvordan var nu den var? Hvor er min kone? Hun er løbet bort med en ven. Hvor er min kone? Kommer hun aldrig igen? Jeg giver en krone for at få hende igen. Hvis nogen skulle have set min kone, vil de undre den. Yeah, right. Men det, sådan en sang vil jeg egentlig gerne skrive. Og de er jo også på dansk, eller på engelsk, de der... I'll see you in my dreams, og somebody stole my gal, og sådan noget. Der sidder en mand tilbage, ikke? Og fantasien har jo ingen grænser, når man sidder der, og blyrøret er flygtet. Jamen så, jeg griner med, det er sgu da alvor.
Jeg sidder tavs og klor ud i den tomme luft. Alt der forandret har mangler din duft. Oh baby, your old man is lovesick tonight. Folk går rundt og siger, og det må man tro, at sand kærlighed er beregnet for to. Oh baby, your old man is lovesick tonight. Savnet af dig er svært at tage. Jeg tæller hvert sekund. Kender ikke forskel på nat og dag. Alt i mit hoved drejer rundt. Så pak din kuffert, kom hjem igen. Uden dig, min ven, syner jeg hen. Oh baby, your old man is lovesick tonight. Rundt og siger, kærlighed går blind. Så tror der fan, jeg ikke kan se en pind. Oh baby, your old man is lovesick tonight. Folk går rundt og siger, kæreste sover ikke slemt. Jeg siger, enten har det ikke haft, eller også er det glemt. Oh baby, your old man is lovesick tonight. Savnet af dig er svært at tage. Jeg stiller hver sekund. Kender ikke forskel på nat og dag. Alt i mit hoved drejer rundt. Så pak din kuffert, kom hjem igen. Uden dig, min ven, syner jeg hen. Oh baby, I'm lovesick tonight. Jo netop den der fingerpicking, som du tilegner dig, blandt andet med hjælp af Hal Edgar. I Harry midten, Edgar, amerikaneren, ja. Som jeg møder der, ja. Det er jo sådan noget, det er sådan noget Elizabeth Cotton Freight Train-agtig. Jamen det hedder, det er en Kentucky-style. Den hedder Pit Mount Picking. Altså, det gælder om, at tommelfingeren skal køre hele tiden. Hvis jeg nu sætter den ned i tempo, så kan jeg jo synge sangen, ikke? Hvis i dag var en vej, hvor jeg kunne se en ende, og i nat ikke en vild som kroget sti. Hvis jeg vidste, hvor i morgen var henne, så var ensomhed blot en fantasi.
Hvis jeg vidste, du ventede på mig, og jeg igen kunne høre dit hjertes bløde slag, som jeg husker, når du lå her ved min side, kunne jeg endelig lægge tabet af dig bag. Jeg ser en fremmed, når jeg spejler mig i vandet. Jeg kan ikke sige ord uden savn. Mine fødder sætter ingen spor i sandet, og jeg kan dårligt huske lyden af mit navn. Men hvis jeg vidste, du ventede på mig, og jeg igen kunne høre dit hjertes bløde slag, som jeg husker, når du lå her ved min side, kunne jeg endelig lægge tabet af dig bag. Det er smukt, når frost lader træer stå nøgne. Ja, det er smukt, når sommeren var ved. Men det smukke jeg så i dine øjne, det er der intet, der kan sammenlignes med. Så hvis jeg vidste, du ventede på mig, og jeg igen kunne høre dit hjertes bløde slag, som jeg husker, når du lå her ved min side, kunne jeg endelig lægge tabet af dig bag. Det er jo en af flere særdeles vellykkede Bob Dylan-oversættelser. Benny har lavet, det er ikke nogen hemmelighed, at det er jo den veneration, vi deler for Bob Dylan. Jeg tror, det var Lasse Hellner, jeg talte med en gang. Han fortalte, at de var en flok kolleger, der godt kunne lide at tage til Bob Dylan-koncert. Ikke så meget for at se Dylan, men for at se Benny Holst se Bob Dylan. Vi tager et kvarters pause, mine damer og herrer. Benny Holst.
Mine damer og herrer, jeg håber, I har fået forfrisket jer. Vi er der lige lidt bagefter også. Kom nu og køb nogle bøger. Jeg gider ikke slæbe dem med til Jylland igen. Come on. Hvad hedder det? Jeg vil godt have en. jeg vil sige, jeg har selv lige fået signeret en bog af Benny. Jeg kunne simpelthen ikke lade være. Man kunne tale meget, burde også tale meget længere om Agitpop og om Arne. Det var jo en lang periode, en væsentlig del af din karriere. Jeg synes på en eller anden måde, det er karakteristisk, at et af dine mest mindeværdige bidrag til de her Agitpop-plader, det er den, der hedder Sang om arbejdskraftens fri bevægelighed. Og det lyder jo rigtig, rigtig tørt, men i virkeligheden er det jo ikke en sang, der handler om paroler eller dogmer. Den handler om en mand, der står på perronen og skal tage afsked med sin familie. Så igen, det er det nære og det personlige, frem for det store og dogmatiske. Men allerede året efter skolesangpladen med Vivler, der kommer du så med din første plade i eget navn, den hedder Sange af Benny Holst, som er produceret af Peter Thorup. Det samme gør sig gældende for den efterfølgende rejsende i musik, hvorfra vi hørte titelnummeret før. Og det vil jo være... Du ser, nu ligner en, der tænker, hvad fanden er det, han snakker om? Nej. Det, jeg gerne vil frem til, det er, at jeg tænker, set fra hvor jeg sidder, så er det jo de her soloplader fra 70'erne, som er virkelig hovedværkerne og dit store varige aftryk i dansk musikhistorie. Altså sange af Benny Holst, rejsende i musik, og måske i særdeleshed den plade, der hedder Historien om Jenny, der kom i 1978, hvor Thorup var skiftet ud med Anders Koppel, som spillede en vigtig rolle på den. Rusted. Jens Rusted også, ja, som Koppel. Der er et fantastisk basspil på den plade. Det er der, og så er der også noget helt, det vil han ikke selv sige, men det vil jeg så sige, der er noget helt fantastisk vokal på den plade. Benny synger fantastisk på Historien om Jenny. Der er meget Dylan, som vi talte om før, over de der fraseringer. Så i virkeligheden har jeg lyst til bare at holde min mund og sige, har du ikke lyst til at spille noget fra dine soloplader fra 70'erne? Jo. Ja, det var fandme heldigt. Det er der, hvor du siger, at du stiger på mig som om. Men det var fordi, jeg tænkte, hvad fanden var det? Hvad var det, jeg lavede der? Nå, jo. Ja. Jo. Ja, nu kom jeg fra det. Du lavede jo blandt andet balladen om Janne Jæk Olsson, om gidseldramaet i Stockholm, i cirka lige så langt som Desolation Row. Ja, den der var 5-26 år. Ja. Spiller du ikke lige den? Jo. Men nej, jeg tænkte på, måske... Ja. Poesi og påhit og pjat. Det er tre gode p'er. Jeg kunne tænke mig at spille en pjat. Hvis jeg kan huske det. Jeg ved ikke, kan I huske? Nu der er nogen, der indrømmer med det samme. Nej. Der var noget... Det er mange år siden, jeg har sådan læst Ekstrabladet, men på et tidspunkt læste jeg Ekstrabladet flittigt, meget flittigt, hver dag, fordi der var på de bagerste sider noget, der hed Kærlighedskarusellen. Kan I huske det, eller vil I bare ikke indrømme, at I har studeret det? Der kunne man indsende sådan et forslag, en annonce, hvor man annoncerede efter lidt... med hunder, lidt med katter, lidt med dit og lidt med dat og sådan noget. Det var nu ikke derfor, jeg gjorde det. Sendte mit forslag ind. Det var for at se, om der var nogle reaktioner fra... Og den der kærlighedskarusellen, den kommer... Hvordan fanden kommer den til at lyde i dag? Jeg lagde hårdt ud, kan jeg huske. Første linje, det var et citat af Holger Drachmann. Min kår, min vin, min elskerinde. Så tænkte jeg, det må sgu da kunne bløde lidt op i det, ikke?
Det bliver, som det bliver. Min kår, min vin, min elskerinde, hop med på kærlighedens karusel. Her er mit tilbud til hende, der har alt, undtagen held. Jeg er en skøn fyr, tynd fyr, glad for kunst og elsker dyr, så jeg er musikalsk og intellektuel. Så fat pennen i en fart, lad os sammen få det rart. Det er så kedeligt, når man skal gøre det med sig selv. Er du som et forladt skib i vinden, ude af kurs og langt fra hjemlig kyst, så er du simpelthen kvinden, der skal hvile her ved farmands bryst. Er du en god kok med penge nok, ikke hindret af en børneflok, så er det på med vanden ude med snøren. Der hvor du alene sov, skal vi sammen have det sjov. Bare skriv, så ringer Don Juan på døren. Der gik vel omtrent den 14 dage, så fik jeg svaret hjem. Men jeg var bange for, at min kone hun skulle snage. Så jeg var oppe hver dag klokken 5. Jeg blev glad, jeg tog et bad. Min kone gav jeg sgu morgenmad på sengen. Det er noget, der var så aldrig sker. I brevet, der var nydeligt, stod der klart og tydeligt. Det er i orden, dreng, men så er også her, det sner. Vi aftalte et møde næste torsdag, og jeg foreslog en hyggelig lille bar. Min kone var hos sin mor, det var nemlig mors dag. Så den var bare helt kringeling for far. Med roser så røde, skulle vi gå hinanden i møde, men kors var blevet til grin. For tænk ved enden af barn, der stod min kone Karen med en rose, der var man til min. Nej, nej! Så nogenlunde. Den må det være for, den er for den periode. Den er for, ja. På et tidspunkt, så var der en af de der danske filmskabere, der ringede og spurgte, om han måtte bruge en af mine sange, fordi han havde boet i et kollektiv, fra han var så lille her, og der kørte en af mine plader ustandsligt. Og så sagde jeg, ja, det må du gerne. Det er bare sangen, vi vil bruge, fordi vi vil have nogen til at synge den. Nå. Ja, jo, jamen, vi tager også din version til rulleteksten. Jamen, det er en blændende idé, sagde jeg. Og dem, der skulle synge den, det var så dem, der hedder Folkeklubben med Kjartan. Og jeg ved ikke, om jeg kan huske den, men nu vil jeg prøve, fordi Esben han kom og sagde, at der er en ung mand, der har spurgt, om jeg spiller Blomsten og Vasen. Så sagde jeg, det skal jeg se, om jeg kan huske. Det er sådan en lille poetisk ting, tror jeg nok. Hej, bøjde lidt. Hør min poesi. Jeg er den vase, du blomster i. Vi har kun en dag at leve. Snart er den gode. Din hat er rød, din duft er god. Jeg støtter din krop, mens jeg køler din fod. Vi har kun en dag at leve, så går du ud. Du siger, der kommer en anden blomst. Er det for at trøste mig, ja, så er det helt omsonst. Vi har kun en dag at leve,
snart er den gået. Hej, bøj dig lidt, det er snart forbi. Kys den vase, du var blomsten i. Vi kunne have elsket en dag, nu er den gået. I sangen Rejsende Musik, der er i et af versene, der synger jeg publikumsreaktionen på det der musikere, der tager ud og spiller, og det er noget med sprut og damer og sådan noget, siger de. Jeg synger, folk siger, det er lidt for meget natteræs, sådan lidt nedladende, med lidt misundelse pakket ind i. Og det der med sprut og damer, lad mig gøre det klart med det samme. Det er en myte. Undskyld. Jeg lavede en sang efter en tur i Aalborg, som kom til at lyde sådan her. Nå ja. Ja. Ja, for dengang jeg skiftede fra de grafiske fag, den hvide kunstnerkittel og de små, fine morhårspensler, de blev så skiftet med en mundharp på et mundharpstativ og en guitar, ikke? Så var forvandlingen sket. Scenen svøbte i lyset, smilede jeg parat. Min guitar stemte næsten til min harpe. Blinkede i mit øje, som syntes veloplagt og klart. Var restaureret, fikset op af et par skarpe. Rummet var fyldt op, jeg tog et hurtigt overblik. På trods af mørket så jeg dig fra starten. Fra et hjerne langt tilbage sendte du et nik. Jeg havde aldrig set dig før, så jeg i farten. Et dovent væs på harpen, du smilede indforstået træt. Dit smil, det var som moden, smukt og stille. Jeg annoncerede en sang, som start på første sæt. Så frem til pausen og begyndte så at spille. På vej ned fra scenen var der en, der prægede mig. Han ville gerne drøfte indhold i mine sange. Jeg skævede ned mod hjørnet, men jeg kunne ikke se dig. Så jeg gav den korte variant, som jeg har gjort så mange gange. Frygtede du var gået, da jeg så den tomme plads. Stirrede på ham, tænkte, må fanden få dig. Jeg drejede rundt på hælen, og der stod du med dit glas. Jeg blev forlegen nu, da jeg endelig kunne nå dig. Sammen i den 11. time, mens aftenen gik på hel, snakkede vi om os, om kap med tiden. Jeg kunne se, hvad du tænkte, og jeg mærkede i mig selv en længsel, som jeg troede død for længe siden. En tur hen ad et fortorv, hvor du tog min hånd. Det var, hvad der blev tildelt os af glæder. De ord, du sagde til mig, de var helt i min ånd. Du sagde, min ven har for få været steder. Jeg husker stadig kysset, som du gav min mund. Om end det var
et af de korte. Vores øjne blev bløde, og vi stod stille en stund, og du sagde, husk, jeg hedder Alice forresten, og så var du borte. For få vadesteder. Er den fra Sten i min mur? Ja. Ja. Sten i min mur, der kom i 81, og var din sidste plade i rigtig mange år. Ja. Titelsangen Sten i min mur, som du skrev til din søn, Hasse. Ja. Men der er også et andet ret fin og sjov sang på den plade, den der hedder To harmonier, hvor fortællerstemmen er lagt hos gitaren. Altså det er gitaren, der fører ordet. Den siger... Du ved, jeg hader glimmer, så drop nu dine dimmer. Tag bare to harmonier på mig. Ja, ja. Det er et genialt fortællemæssigt greb, det der. Jeg vil gerne snakke noget mere. Torup, som jo ikke er iblandt os længere. Det er der i det hele taget flere af dine gamle makkere, der ikke er. Kent Gudmann døde, Torup døde, Jan Toftlund døde. Hvorfor fanden er du her egentlig nu, Benny? Hvad er hemmeligheden? Det skyldes askese. Det er et meget godt ord, er det ikke? Ja, jeg lider af askese og ydmyghed. En frygtelig plage, når man gerne vil frem i livet. Ja. Men det er jo virkelig, det er jo forskellige plader, dem du lavede med Torup, og så historien om Jenny, som er den her sangcyklus konceptplade om Jenny. Jenny, der vokser op hos sine bedsteforældre ude i Brøndby Øster. En socialrealistisk konceptplade, ja, om en pige, kvinde, skrevet af en mand på det tidspunkt sidst i 30'erne. Og sunget og i det tidspunkt eksekveret hele vejen rundt med en fantastisk indføling. Altså virkelig en af periodens store plader. Har du nogle af sangene med i repertoireet stadigvæk fra Jenny? Ja, det er en eller to. Det var i øvrigt en plade, der var lige ved at blive meget omtalt, fordi denne Erhard Jacobsen, han ville have den forbudt i Danmarks Radio. Og han prøvede i flere omgange, mens vi er inde på det tidspunkt. Hun sad også i det der råd, som beslutter sådan noget. Så hun observerede jo, hvad der var. Han startede med at komme med et lille stykke papir, som var revet ud med teksten på. For i en af sangene, der handler den om et lesbisk forhold på et værtshus. Der er en linje, der hedder op ad lokumsdøren, og så videre, og så videre. Og det der lokumsdøren, det må man for alt i verden ikke synge i Danmarks Radio. Og han smed så det der på bordet og sagde, det kan I nok se. Ah, så blev rådet så enige om. Det var sgu et lidt tyndt grundlag at komme med sådan et stykke. Så kom han med et helt udskrift, hvor det ikke var særlig godt trykt. Der havde ikke været meget farve i patronen eller sådan noget lignende. Så jeg sagde, ej, det er ikke nok. Og så kom han så til sidst stavrende med pladen, eller hvad han nu gjorde. Og så blev den ikke forbudt i radioen. Og der, jeg kan huske, jeg stod og spillede i Svendborg. Det er kælderen, hvad hedder det røde et eller andet. Den røde. Det var et eller andet spillested i Svendborg. Og så kommer der en journalist fra Information og siger, vi har vundet, den er ikke forbudt. Ikke forbudt og vundet. Vi har sgu da ikke vundet, tværtimod. Den skulle da have været forbudt, for fanden. Det havde da været interessant. Ja, no. Jeg ved ikke, om I kan huske en mand ved navn Jan Toftlund. Ham var jeg så heldig at møde på et lille vandhul. Vi kom begge to. Pepino hed det på Nørrebro. Og jeg kan huske første gang, jeg trådte ind. Jeg kendte hans numre,
så trådte jeg ind og skulle ind. Jeg skulle ind og have en sodavand, kan jeg huske. Og så sidder han lige indenfor. Så siger han, der kommer min guru. Så siger han, der sidder min guru. Og så bliver man jo gode venner, når man sådan roser hinanden. Men umiddelbart efter, han havde sagt, der kommer min guru, så sagde han til mig, men Benny, kan du ikke låne mig nogle penge? Fordi det vil ikke servere for mig, jeg skylder. Så sagde jeg, selvfølgelig kan jeg da låne dig penge. Så lånte jeg ham penge, så han kunne få endnu en konjak. Jan Toftlund var jeg så heldig at turnere med os. Eller at turnere. Jeg turnerede, han turede. Men det er sådan sproget, der nogle gange er sådan lidt. Ja. Men da vi havde begravet ham, han levede lidt hårdt. Men han skrev sange på linje med Cornelis sange om den laveste afdeling af samfundet. Han var ansat på Kofods skole i Jan Toftlund, så han vidste jo, han havde materialet ved hånden. Da vi havde begravet ham i Refvindinge kirkegård, så skrev jeg den her sang. Når Dorte, min hustru og jeg, vi kommer forbi Refvindinge, så går vi altid ind på bryggeriet. Fordi de laver den der opreklamerede ale nummer 16. Og der har jeg, når jeg har turneret med musikere også, så har jeg sagt, at vi går ind på bryggeriet, så går vi ind, og så får vi nogle smagsprøver udenfor. For hvis man tager smagsprøverne indenfor, så skal man betale. Men udenfor, der er det gratis. Så vi har sgu stået der mange vinterdage der og klappet hænder og sagt, ja, det er sgu noget udmærket øl det her. Men det vil sige med min hustru og jeg, når vi er der, så går vi ind, kører vi en ale nummer 16, og så over på kirkegården, og så hælder vi den ud over stenen, Jans sten. Jeg sat mig her i solen, med en kold for at slappe af. Jeg sidder og svedt i stolen, hos skattefar i dag. Så får jeg denne skumle tanke om dig, min ven, i hæmmeri. Om panden har du svøbt en humleranke, nu er du lykkelig, ja, for endelig er du blevet skattefri. Jeg tænker tit, hvad går der mon at lave? Jeg laver ikke meget selv. Gud ved, om du må en trav rundt med ærkeenglen Gabriel. Snakker I så om, hvor mange arter Gud har skabt den gamle ørn? Eller sidder du og synger dine sange for Cornelis og de andre englebørn? Der var så smukt i kirken. Jo, jeg ved godt, du var der jo selv. Sig mig, fornemmede jeg en lirken? Vi lod, nej, gjorde jeg vel. Fiddleren spillede sjælen ud, og der var ikke et øje tørt. Og færgemanden stod for gæstebud, lige efter du var kørt. Når en gang er det på tide, at jeg skal følge dig her, så send en kold til side og tag behørigt imod mig. Jan, så skal vi feste, og der skal grædes, og der må læs. Men lad mig ikke bliv den næste, nej, der går lang tid, før vi to ses.
Tak skal I have. Cornelis omtaler jeg i sangen her. Ham var jeg så heldig at møde, dengang jeg turnerede med Paul Dissing. Og Cornelis, han holdt til op i Stockholm på en båd, der de havde nede i havnen. Og jeg ved ikke, om I har set filmen, som er om Cornelis. Den er oppe lige nu. Men der ser man ham også sidde på det, de kaldte for viseprammen. Visprammen. Og der var Paul og jeg oppe og spille, og der sad Cornelis stor og mægtig. Og der mødte jeg ham første gang, og så mødte jeg ham så senere flere gange, når både han og jeg skulle ind og have et glas mælk på et drop-in. Jeg oversatte eller gendigtede en gang af en af hans sange, den han kalder for Som ligger går i træsikker skår. Og filmen i dag, den hedder også noget med Nogen går rundt i udtrådte sko. Det synes jeg lyder lidt flat. I forhold til, hvad hedder Cornelis forståelse for rytmik og sprog. Så jeg tillod mig at kalde min for Hvorfor monstro går nogen i sko, lappet på hæl og tå? For mons tro går nogen i sko, lappet på hæl og tå. Gud, som sidder ved himmeriges kro, han har vel et svar derpå. Gud, som sidder ved himmeriges kro, han nyder sit gode vejr. Han giver fan i støvler og sko, for englet de har bare tær. Hvem tager sig af, hvordan dagene går? De går jo af sig selv. Men husk, kammerater, 100 år har du for længst sagt farvel. Så har en anden fået din plads her ved dit gamle bord. Ikke en dråbe og ikke et glas fås i den sorte jord. Hvem tager sig af, om natten er sort? Jeg er lykkelig, når jeg kan have mit ansigt gemt bort, dybt i min elskedes hår. Jeg er en yderst tvivlsom person. Døden har sat en streg. Næste gang han skal op og hente nogen, ja, så kan det godt blive mig. Lappet på hæl og tå. Fanden i helvede, han dansede og lo. Sidst
et par gik i stå. Jeg fandt en i helvede, han dansede og lå. Sidst et par gik i stå. Når jeg er rigtig morsom, så plejer jeg at sige, det er noget, jeg har lært af Niels Hausgaard, det her. Og når jeg rigtig skal spænde buen og være rigtig morsom, så siger jeg, han har en god ven, der hedder Allan Olsen. Og Allan Olsen siger, Niels, du stemmer for meget. Og Niels siger, Allan, du stemmer for lidt. Og så er den dag gået. Jeg sad inde på, ja, undtagelsesvis, hvor jeg faldet ind på et lille vandhul, som ligger inde i København og hedder Bobi Bar. Jeg ved ikke, om I kender det. Eller jeg bare ikke vil indrømme det måske. Der er altid de to muligheder. Der var jeg faldet ind, og det er jo et pragtfuldt lille sted. Det er et af de få steder tilbage i København, hvor man kan sige, det er et vandhul, som man skal besøge mindst én gang om dagen. Hvor jeg lige ved at sige, men det mener jeg jo ikke. Der sad jeg der, og så tænkte jeg, man kunne godt, og det synes jeg stedet fortjener, skrive en hymne til Bobi Bar. Og jeg sad der og tænkte, jeg skal bare have et rigtig godt riff, altså. Bobi Bar, da-du-da-du-la-du-da. Den er ikke dum, den der, tænkte jeg. Bobi Bar, da. Og mig ud og fik fat i en taxa og hjem, og så skulle jeg skrive, så kunne jeg bare ikke huske, hvad det var, jeg skulle skrive om. Så skrev jeg en anden. Gang det sidste glas er drukket, og døren ud af livet står på klem. Alt er klappet klart, og kursen stukket. Ja, så går jeg til mit andet hjem. Efter perleporten står jeg af ved kronen. De sidder ude i det gode vejr. Jeg går hen og får en sludder. Jeg kender sikkert nogen af de gamle engle der. Og kender jeg dem ret, det tror jeg nok jeg gør, så har de gang i en af deres fester. Engle rundt på gulvet i fuldt vigør, til gode gamle bostikbind og lister. Thank you.
rafler, men bajer, selvom barn er fri. Ja, for tiden den skal gå med noget. Alt er blot til lyst, det bliver skønt i himmeri, når den sidste tid på jorden er gået. Tænk, der er nogen, der vil dø i krudtrøg med støvlerne på. Det er den barske tone, jamen det er jo frit for en vær. Der hvor jeg skal hen, der er tonerne blå. Og englene har bare tær. Tænk mig at synge den der Jenny-sangen der. Jeg sad nu på et andet vandhul. Og meget af sangen omkring Jenny, den foregår i værtshusmiljøer. Det her vandhul, det var faktisk i den gade, hvor jeg boede. Det hed Tænkeboksen. Tænkeboksen. Og så en af de første sange, der hedder Værtshuset, og det lå ude på Vesterbro, det hed Café Fremtiden. Jeg har aldrig kunnet få til at passe med værts café i fremtiden. Nå, ja. Men Jenny der, hun var fast kunde, stamgæst i det der tænkeboksen, og hun havde en kæreste også. Han var fandme godt nok spøjs, altså. Jeg kan huske, jeg var der en gang, og der havde jeg en ven med, som han var dommer, simpelthen. Rigtigt, ja. Og vi sidder der på en bajer, så kommer hende, jeg kalder for Jenny, hun kommer ind med sin kæreste, og så siger han, det var sådan en spilkandidat, ikke? Så siger han, hvad fanden, det er jo dommeren. Så kendte han ham, de kendte hinanden. Så siger dommeren, ja, men du havde også fortjent det. Så siger han, gud, havde jeg da ej, men vil du købe et ur? Så sad de heroppefra. Jeg tænkte, tak, hvad sker der? Nå. Men hans kæreste der, hun ser jeg så. Jeg kommer ind, og så ser jeg, nu kommer sammen. Ja. Jenny! Jenny! Dit bal er forbi. Fjeset har du lukket. Hjernen har du givet fri. Jeg er her nu. Studenten er gået. Jenny, din søvn kom i vejen. Udenfor ligger gaden blank og våd. Det ser ud til en nat med regn. Jenny, Jenny, du glider ned fra din stol. Men du er så vant til mørket.
og vand til langt til morgensol. Så ingen rejser sig, ingen gør noget, nej, skylden er helt din egen. Jeg hører nogen sige, hun høster, som hun er sået. Jeg hører det i en nat med regn. Jenny, Jenny, du ligger godt lagget til. Nøgler og penge ligger spredt som i et planløst spil. Jeg fylder dem i et krammerhus, skriver uden på dit navn og giver tjeneren et tegn. Han ser lige frem, nej nej, ikke forstået. Han ser gennem en nat med regn. Jenny, Jenny, nu vågner du igen. Retter lidt på frakken og stavrer mod døren hen. Jeg rækker pakken til dig, du ser dårligt gennem gråd. Tag den alligevel og smiler lidt for lejen. Med flænset sejl på en rorløs båd driver du bort i en nat med regn. Jenny, Jenny, barn lukker nu. Jeg står med åben jakke og tænker, hvor er du? Jeg læner mig mod fremtidens facade. Den føles iskold og våd. Dingler så ned af samme gade. Jenny, hvor du lige har gået. Læner mig mod fremtidens facade. Den føles iskold og våd. Dingler så ned af samme gade. Jenny, hvor. Mine damer og herrer, jeg ved ikke med jer, men jeg synes, det her har været en kæmpe stor fornøjelse at få lov til at være med til. Benny Holst, mine damer og herrer. Tusind tak for i aften. Tak skal I have. Tusind tak. Lad det her være en signatursang, og så tak for i aften. Lad du noget på tallerkenen, der sanger, sluttede sin sang. På det værtshus han sad, for måske var det sidste gang. Du hørte ham synge, du hørte måske aldrig mere. Han var en af de sidste, der kommer nok aldrig flere. Han har sunget for bajer og penge, han har sunget for mad. Og man sang gjorde det trist, jeg tror han var lige glad. For hvad han havde set, det kunne du vel knap forstå. Han havde sunget for livet fra den dag, han kunne stavre og gå.
Et værtshus bliver lukket, et nyt et ser dagens lys. Tapeter, der taler, bliver tavset, når stedet fornyes. Jeg kendte ham så længe, skønt han intet anede om mig. Han skar dine sange, vil jeg synge videre for dig. Tak skal I have. Tak for i aften. Det var fremragende. Ja. Jeg hedder Poul Enø Johansson, og her på min højre side har jeg Helle Hermann. Op til munden. Og så her på min venstre side har jeg Freja Maria Lytøft Hansen. Freja er min nøgenmodel. Jeg har haft hundredvis af dem. Og Helle Hermann, hun støder til. Jeg kender hende fra før i tiden, men hun tilbød sig som cookie-model. Og det passer meget godt ind i vores system, vores program, det vi vil sige. Lars, der går dernede den lange ting, han kom og besøgte mig og spurgte, om jeg ville være med til det her projekt, og så sagde jeg, nej, jeg vil sgu ej. Det gider jeg ikke. Jeg har i øvrigt udstillet her på det her bibliotek en gang før, for 100 år siden. Og Lars han snakkede, og han fortalte om projektet, og det lød som egentlig meget gennemtænkt og godt. Så jeg sagde ja, og jeg viste ham alle mine billeder, inklusiv de to billeder, som jeg lige havde malet, der står derovre i hjørnet. De der, hvor der hænger en diller og dingler. På begge to. Ja. Og Lars han så hjem, vi aftalte, at jeg skulle komme her og sige noget om at male bare damer. Jeg er ligesom her... De sidste par år er jeg blevet sådan lidt stigmatiseret, at de bare damers mor, hele denne her økofeministiske sag, de er kommet efter mig. Jeg startede min karriere med at blive anmeldt af Grevinde Danner, som skrev, at jeg opfattede kvinderne på en lidt feministisk måde. Men det var mig, der var feministen. Men det efterhånden blev hun til, at jeg er et gammelt svin. Og det vil jeg så sige, det er jeg også. Det hænger sammen med, at jeg har læst biologi. Og hvis ikke jeg havde været gammel svin, og hvis ikke alle andre mænd havde været det, så havde der ikke været nogen børn, for eksempel. Jeg ved ikke, jeg har i hvert fald ikke gået og savnet børn i mit eget liv. Dem har jeg sgu nok af. Jeg sagde ja, og så tog Lars hjem, og så ringede jeg, fordi vi havde snakket om de to billeder derovre, ikke? Om det kunne være sjovt at vise dem. Og jeg tænkte, nej, kraftedme, men nu er jeg blevet smidt ud så mange steder. Jeg bliver smidt ud alle vegne for at vise smukke unge damer. Og det gik helt galt, da Freja hun blev min model. Hun var for slank, hun var for yndig, og hun udstrålede en eller anden form for begavelse, som jeg var ret betaget af. Der kom alle feministerne, alle økofeministerne, de kom efter mig og sagde, det er ikke et kvindeideal at formidle. Og de der damer, der sagde det, det var godt nok nogle andre former, de havde end Freja. Jeg ved ikke, om det var misundelse eller hvad det var.
Jeg ved ikke, hvorfor jeg blev til et gammelt svin, men det blev jeg lige pludselig. Og så, da Lars spurgte mig, så tænkte jeg, nej, kraftedme. For før det, der havde jeg kun malet nøgne damer og haft stor fornøjelse af det. Og det var måske også derfor, jeg blev maler, fordi jeg tænkte, så kan jeg få lov at studere kvinderne. Jeg har lige siden jeg var en ganske lille dreng, har jeg stået derude for pigernes omklædningsrum og håbet, at jeg pludselig ville blive udstyret med et røntgensyn. Det blev jeg aldrig. Jeg har været meget optaget af kvinder og været meget nysgerrig på deres kroppe, siden jeg var ganske lille. Og det er ikke rigtigt holdt op. Det er næsten holdt op. Jeg ved ikke, om det er noget, der sker, når man bliver 70. Men nysgerrigheden er forsvundet lidt. Jeg ringede til Lars, og så sagde jeg, ved du hvad, jeg gider ikke alligevel. Jeg gider simpelthen ikke have ballade. Nu er det min egen nøgenhed. Men det, altså, jeg er jo en mand. Ja, det kan man se på billederne. Man kan ikke se, hvad for en slags mand jeg er, fordi jeg maler jo, som det passer mig. Det kan godt være, at jeg har lavet dealeren lidt for stor på begge to. Der bestemmer jeg jo selv. Og det er altså bare malerier, ikke? Men jeg tænkte, jeg gider ikke have mere ballade. Så jeg ringede til Lars og sagde, det gider jeg simpelthen ikke. Jeg magter det ikke. Nu har de været efter mig, fordi jeg har malet nøgne damer, og nu skal det lige passe, at de kommer efter mig, fordi jeg maler nøgne mænd. Jeg har jo sendt ind til alle de der censurerede udstillinger gennem årene. Jeg har sendt masser af billeder ind med nøgne damer, og Femi-mafien, de sidder bag i og siger, han skal ikke ind, han maler kun de der, og han er en sexist og sådan noget, ikke? Det er sikkert, altså. Jeg synes jo egentlig, at sex er meget sjov. Stadigvæk lidt. Ja, Lars? Nu tror jeg, vi skal have Freja, ja, men så glider de lige ind på banen. Ja, er der nogen af jer, der har lyst til at sige noget? Ja, jeg vil gerne sige noget, Poul, fordi jeg har jo været siddet som kimodel i cirka 20 år. Og jeg har jo også en kunstnerisk baggrund og en kunsthistorisk baggrund. Så jeg kan jo udmærke relatere mig til det, som du fortæller. Men når man sidder på den anden side, og man godt ved, at når et billede bliver lavet, så er det jo aldrig modellen i en til en. Så er modellen jo den store, måske inspirationskilde til et værk. Men lige pludselig så slipper blikket jo modellen, og så skal værket holde i sig selv. Så derfor giver det jo god mening, når du fortæller det om, dine dealer er større eller mindre. Det er jo fordi, det skal holde i fotoet, eller undskyld, i billedet. Det er også derfor, at du sætter din signatur et andet sted i værket. Det handler jo også om at få balance i billedet, ikke? Jeg er nu, på grund af de der mandebilleder, som jeg har sendt ind, der er nu blevet anerkendt. Altså, jeg kan blive medlem af Billedkunstnernes Forbund. Det hjalp, at jeg tegnede noget til damerne. Det er så stærkt. Og Freja, jeg ved ikke med dig, men når jeg, for eksempel sådan i dag, når jeg skal på sådan en job her, så når jeg står op, så er det jo egentlig stress noget med at have alt tøjet af, fordi der er nogle riller, og jeg skal passe på, hvad jeg har på at tøj. Det er sådan nogle regler, jeg har sat til mig selv, fordi jeg synes, det er vigtigt, og det skylder man dem, der sidder og tegner, at man ikke har alle mulige uhensigtsmæssige ringe for strømper, eller trusser, eller BH'er. På ens krop. Så faktisk så er det jo ikke bare, at man lige hopper ind i bilen og kører herned og gør noget. Der er faktisk relativt meget forberedelse med det. Det er også en helt bevidst beslutning i forhold til det her, at jeg ikke har nogen tatoveringer, for eksempel. Det er simpelthen kun fordi, at jeg synes, at man skal have sådan i min verden en krop uden forstyrrelse, når man tegner model. Hvad gør du? Jeg tænker ikke så meget over det. Jeg plejer ikke at have tøj på, der strammer ubehagelige steder. Ja, og så tror jeg, sådan, i forhold til de ting, jeg har lavet, som også har været sådan fotografi og sådan noget, der er det for mig meget mere bevægelsen, eller det er sådan vinkler og sådan noget, der er interessant. Så de der detaljer med tøjet og sådan noget, det kan altid bare... Enten hvis man maler, så er det jo ligegyldigt, så lader man bare være med at male den strømpestreg. Og hvis man tager billeder, så kan man altid own det eller fikse det i Photoshop.
Men det er jo så fantastisk, fordi at du har en balletbaggrund, ikke også? Så det der med, hvad er det for en kontekst, at man som model kommer ud fra i forhold til det? Ligesom at kunstnerne også har forskellige kontekster, når de faktisk arbejder med levende modeller, ikke? Altså, modellernes bumser og strømpemærker og sådan nogle ting, de interesserer mig overhovedet ikke. Nej. Jeg interesserer mig for linjerne. Ja. Men jeg interesserer mig jo rigtig meget for, at folk, der for eksempel ikke har prøvet det her før, de skal prøve det. Og jeg synes jo, det med undervisningen og vejledningen og formidlingen er interessant. Så måske handler det meget mere om, at det forstyrrer mig selv, men i hvert fald at det er derfor, jeg tænker, at de skal bare have et blankt lærred at starte på, ikke? Jo. Ja, altså, men som udgangspunkt, så er alt, jeg synes jo for eksempel en tatovering eller et ar eller noget som helst, det er jo alt sammen noget, der fortæller en historie. Præcis. Ikke nødvendigvis sådan en tatovering i sig selv og symbolet i sig selv, men hvorfor har du valgt at putte blæk ind i din overhud, yderhud, og tage en beslutning, der du ikke kan komme af med igen og sådan noget. Sådan, tatoveringer kan være sådan lidt ligesom ar. Så jeg ved det ikke. Jeg synes, at alting er meget sådan helhedsagtigt, uanset hvad. Og der, altså, Freja, hun er en af de bedste modeller, jeg har haft. De fleste af de der damer, der kommer hos mig, husmøder og møder og alt muligt, altså de bliver lidt sådan, de bliver lidt generede, og kan ikke sådan helt, jeg skal sige til dem, kan du ikke lige gøre sådan og sådan. Fordi jeg har en hel masse billeder inde i hovedet, og dem har jeg, inden de kommer. Freja, hun er så dygtig, fordi hun er balletdanser. Altså, hvis I ser det der lange billede, der står dernede, og den der figur i midten, prøv lige at se foden, den sidder fuldstændig åndssvagt. Men det er, fordi hun kan. Altså, jeg lukker hende ind ad døren, og så gør hun alle mulige syge ting. Så jeg ikke skal sige, kan du ikke lige løfte hånden, eller prøv lige at stikke fingeren ind i næsen, eller... Jeg behøver ikke gøre noget. Hun er sindssygt god at lege med. Ja. Men det fortæller jo også om det der samarbejde, som der er mellem kunstneren og modellen. Og det har jeg har jo oplevet det også. Både hvor der har været fuldstændig fantastiske samarbejder, men jeg har jo også haft nogen, hvor man kunne mærke, at det her det kører sgu ikke rigtigt. Så der er jo hele tiden denne her, det her kemi, som også... Jeg i hvert fald personligt synes også skal stemme overens. Der skal være sådan en god forventningsafstemning, ikke? Jeg tror også, man sådan, som danser, der arbejder man jo et helt liv med at se sig selv udefra. Altså du står og kigger på dig selv i spejlet 8, 9, 10, 11 timer om dagen. Og du står på scenen, og du skal tage ansvar for hele tiden, at du forstår, hvor folks øjne er. Altså du får den rigtige, især i klassisk ballet, altså du får den rigtige vinkel fra folk og... Så det der med, hvis man er model, især i til kunst, og sådan, så har du øjne gennem kunstnerens øjne hele tiden. Fordi det er man så vant til at have allerede. Ja, og ja, det du siger, det giver jo sindssygt god mening. Jeg sidder nogle gange og kigger i kunstbøger og siger, okay, hvad er det for stillinger Monet han maler, hvad er det Picasso maler?